Til gengæld så vil vi fortsætte med den her koncert. Og jeg kan mærke, at vi har det rigtig dejligt sammen, og jeg synes, det nu er tid til at tage det et ekstra skridt i den retning. Og fordi jeg har noget, jeg gerne vil af med, det er fordi, jeg var på en sommerhustur, vi er nogle stykker, mine gode venner, vi tager en tur i sommerhus en gang om året. Problemet er, når man kommer op i vores alder, så det der med at tage ind til byen og tage med de lokale piger, det vi holdt med for længst, fordi det ender frygteligt pinligt. Og så sker der så nogle gange, når man sidder derude i et sommerhus, en masse frustrerede gutter, og tingene, byturen i hvert fald er ikke helt, hvad de var engang, så kan det jo godt ske, at det udvikler sig sådan lidt anderledes, end det, man måske umiddelbart skulle forvente, når der sådan kommer alkohol i blodet. Og sidste år, der skete noget, der var utroligt pinligt, troede jeg, indtil jeg hørte P3's ungdomsprogram, det hedder Klubværelset, de omtalte et fænomen, der hedder bromance. Og da jeg hørte det program, der blev jeg simpelthen så glad, så fandt jeg ud af, at når selv de unge de gør det, så er det måske ikke så pinligt alligevel. Jeg skyndte mig hjem og skrive en sang om det, i en ren lykkerus. Det er en sang, vi har tænkt os at spille. Det er en sang, der hedder Bromance. Den kommer lige her. Vi har kendt hinanden mange år, ses måske ikke mere så tit. Men når vi så endelig skal på tur, sender vi mails om, at det skal blive fedt. At begyndte i den gamle stil, vi handlede i Føtex på vej. Og vi lå og sagde, hold op din klovn, der bruges med kondomer i vores indkøbsvogn. Venter i de fikset aftensmad, derefter spillede vi kort. Søren brækkede sig før klokken 12, men det er jo sket så ofte før. Vi andre troede, hvis det var for sjov, men det blev mere end verbal. Jeg har det mærkeligt med min mandighed, men i radioen siger det, det er normalt. Senere udbrød et skænderi, Bo sagde Peter snød med de der kort. Det var ved at blive til klammeri, da vi blandede os og førte dem bort. Klokken 2 var vi på vej i seng, på en snøvlet snakke var tilbage. Og så var det pludselig Karsten sagde, vi kunne jo også bukserne. De andre troede, hvis det var for sjov, men det blev mere end verbal. Jeg har det mærkeligt med min mandighed, men i radioen siger de, det er normalt. Men da morgen sidder på min pind, ja, weekenden blev jo lidt speciel. Vi skulle bare i sommerhus og så hjem, men jeg er kommet et helt andet sted. Vi andre troede, hvis det var for sjov, men det blev mere end verbal. Vi andre troede, hvis det var for sjov, men pludselig fjollede vi rundt. Og med bag i gør det pisse ondt, men når jeg husker, træning er vel sundt. Tak for det.